Mit navn er Agnes, jeg er 10 år og går i 3. klasse på Hasselund Skole i Albertslund. Jeg bor sammen med min mor, far, mine to store søstre og min hund. Vi bor i et bofællesskab, der hedder Lange. Min familie og jeg elsker at spille spil, og meget gerne diskussionsspil. Vi kan også godt lide at gå ture, bare ikke lige i regnvejr. I min fritid går jeg til teater, basketball og guitar. Jeg elsker at være kreativ, bruge min fantasi og skrive historier. Jeg elsker også at være sammen med mine venner. Min største drøm er at komme med i en film eller serie. Det kunne være mega fedt. Når jeg bliver stor, vil jeg gerne være skuespiller, tøjdesigner eller journalist. Hun hedder Vips. Og det er fordi, hvis nogen vil se, så vips, så er hun væk. Hun kommer kun, når jeg er alene og visker hendes navn 3 gange. Vipse, vipse, vipse. Hvis jeg havde været alene, var hun 100% kommet frem. Hun har de smukkeste kjoler, der ligner store blomster, hun har vendt på hovedet og taget på som kjoler. Hun har også de perler og lange, smukke fjer i hår. Så dufter hun af vaniljesukker. Jeg kan fortælle hende alt, og hun er rigtig god til at lytte. Jeg er ked af det, og jeg er sur, og hun sur sammen med mig. Så tramper vi hårdt i gulvet og smækker med døren, så alle mine ting på reolen ryster. Hun er min bedste ven. Hej, jeg hedder Agnete. Jeg er 10 år gammel. Jeg bor i Brøndby med min familie. Jeg har en hund, og når jeg bliver stor, drømmer jeg om at blive dyrlæge. I min fritid går jeg til svømning, musik, teater og valtisering. Valtisering er gymnastik på hest. Til teater kan jeg godt lide at spille de lidt fjollede og søde roller. Det er tidlig morgen, og jeg er hjemme hos min farmor og farfar. I aften skal jeg hjem, og jeg glæder mig. Jeg savner min mor, min far og min søster. Min søster er syg. Hun har været handicappet syg hele sit liv, men denne gang er det anderledes. Nu er det aften, og jeg sidder nu i bilen på vej hjem. Men jeg skal ikke direkte hjem. Jeg skal på hospitalet. Min søster kan ikke længere trække vejret selv, men skal have hjælp af maskinen. Dagene går, og min søster ligger stadig på hospitalet. Hendes tarm virker ikke mere. Min mor og min far taler med lægerne. De siger, at hun ikke kan klare det ret meget længere. Respiratoren skal slukkes. Det skal ske om 2 dage. Men allerede dagen efter kan min søster ikke mere. Jeg bor i København. I min fritid kan jeg godt lide at gå til teater og gymnastik. Jeg er gået til det i 2 år. Og efter skole kan jeg godt lide at tegne og være sammen med venner. Vi er normalt ude at shoppe eller bare hygge os sammen derhjemme. Og da jeg var lille, ville jeg virkelig gerne eje en rideskole. Det skete for godt 5 måneder siden. Jeg startede en ny klasse. Jeg var selvfølgelig en af dem, der skulle vise mig rundt. For første gang han kiggede på mig, kom en følelse frem i mit hjerte. Det var fantastisk. I hvert fald lige indtil den dag, der kom en statusopdatering på Facebook. Han sagde, at han var i et forhold. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv. Men jeg sagde, at jeg skulle tage det med ro. Så heldigvis sluttede jeg op et par dage efter. Det var min store chance. Så den tog jeg selvfølgelig. Jeg begyndte at skrive rigtig meget med ham. Og så til sidst sagde jeg så mine følelser. Han sagde, at jeg var sød. Men ikke sød nok. Han følte ikke det samme for mig. Jeg er blevet nødt til at lægge de følelser på hylden. Fordi jeg bliver ked af det hver eneste gang, jeg ser ham flirte med andre piger. Han er grunden til, at jeg har fundet en ny side af mig selv. Det er takket være ham. Jeg respekterer hans valg, men kæmper stadig med mine egne. Og det er svært. Især når man ser ham hver eneste dag.
Jeg hedder Alva og er 9 år gammel og går i 3. klasse. Altså, jeg er sådan noget stille pige, men når der er noget, jeg gerne vil sige, er jeg ikke bange for at sige det. Jeg kan godt lide at spille teater, fordi man skal fordybe sig i den rolle, man har fået. Jeg kan godt lide at have de roller, hvor man skal sige noget. Og jeg har gået til teater i 5 år. Og i min fritid kan jeg rigtig godt lide at tegne meget mønstre og personer. Og jeg kan også godt lide at skrive historier. Og jeg elsker bare at svømme. Og jeg elsker bare at svømme på ryggen. Jeg gør det aldrig. Jeg går aldrig den vej igen. Så dør jeg. Klokken 1:30 fik jeg fri, og så var jeg i SFO. Og klokken 3 skulle jeg gå alene hjem. Det er kun anden gang, jeg går alene. På vej ud af SFO'en kommer Rikke løbende efter mig. Det er en af de voksne. Du glemte lige din træfrugt og giver mig et æble med. Først gennem skolegården, så ned ad stien, forbi hallen og så over krydset. Ja, jeg så mig for både til venstre og til højre og til venstre igen. Og der var ikke nogen biler. Så var det bare lige ud af fortovet hele vejen hjem. Jeg gik bare og spiste mit æble og tænkte på, at måske kunne min nabo lege, når jeg kom hjem. Hun hedder Nora og går kun i 1. klasse, men vi leger sammen alligevel. For hun synes altid, at min lege er det bedste, især når vi leger frisør. Det synes hendes mor bare ikke. Sidste gang, fordi jeg klippede Noras pandehår. Da jeg var færdig med æblet, smadrede det ind til siden, uden at lægge mærke til hvor. Hallo, du pige, råbte en dame pludselig. Jeg blev vildt bange. Hun hævde havelågen op og hævde mig hårdt i armen. Hvad bilder du dig ind at smide æbleskov ind i min have? Hun pegede på det lille æbleskrog, der lå ved siden af hendes havesti. Kan du så samle det op, magen til svineri? Råbte hun og skubbede mig hårdt i ryggen. Nu var jeg ved at græde. Det gjorde ondt. Jeg næsten løb ud af haven med æbleskrog, knurret til min hånd. Der var ikke nogen skraldespand på vejen, så jeg smed det først ud, da jeg kom hjem. Jeg går aldrig forbi superdamen igen. Aldrig! Hej, jeg hedder Annika, jeg er 14 år, og jeg er gået i Valsbæk Børneteater i 5 år nu. Jeg er rigtig godt lide at gå teater, fordi jeg godt kan lide, når man har lavet noget, at man så kan fremvise det, og der er publikum, og man bare gør et rigtig godt stykke arbejde. Så derfor, når jeg øver mine replikker osv., så gør jeg det, indtil jeg synes, at det er godt nok, og jeg kan stå inden for det. De roller, jeg som regel rigtig godt kan lide at spille, det er dem, der er lidt mere skøre og lidt mere mærkelige. Det er dem, jeg som falder for og rigtig meget har lyst til at spille. Jeg gad også godt hedde noget andet. Min veninde var hos tenomolog i august, og nu hedder hun Senja. Før hun Anne Katrine. Hun siger det helt vildt godt. Jeg gad også godt hedde noget fedt som Belinda, eller bare noget fedt som Bettina Bamset. Ja, det vil jeg faktisk gerne hedde. Men jeg tænker også, at så snart jeg får taget min 9. klasse, så skal jeg enten åbne en frisørsalon eller en neglebutik. Jeg er nemlig vildt god til det med mennesker, og det skal man være, har jeg hørt. Jeg kunne også godt tænke mig at blive make-up-artist på film. Eller klaverjant. Det er sådan en, der kan se ud i fremtiden og se syner. Fordi jeg kan nemlig godt se ud i fremtiden. For eksempel her i går, da Anna Katrine og jeg står og venter på bussen. Vi skal i Glostrup Storcenter og købe en ny ring til min navlepiercing. Og siger Anna Katrine, kommer bussen ikke snart? Jeg siger, jo, lige om lidt. Og så kom den! Og Anne-Katrine var bare sådan, hey, oh my god. Jeg tror også, man kunne tjene vildt mange penge, hvis man sådan kunne se ud i fremtiden. For eksempel, man kan jo bare gætte på fodboldkampe og spille på den, der vinder.
men det ville nu også være fedt med en neglesalon. Så skulle der være et stort skilt i lilla med guldbogstaver, negle og dreams. Ligesom i den der film med Tom Hanks, der er bartender, så skulle alle stolene være hvidt læder, og skulle der være gratis latte til alle kunderne. Det ville blive vildt fedt. Anne-Katrine har også spurgt, om hun godt må arbejde i min butik. Men altså, jeg ved ikke rigtigt, fordi hun er vildt dårlig til at regne, og hvis man skal styre sådan et kasseapparat, skal man altså ikke være helt dum. Men hun må i hvert fald godt komme med mig, når jeg skal til numerolog og have betinderne selv. Mit navn er Bjørk, og jeg er 13 år, og jeg har altid gerne ville arbejde med film eller være skuespiller, og hvis jeg ikke havde den mulighed, så ville jeg gerne være arkitekt. Jeg bruger min meste af min fritid på at se Netflix eller spille Sims, og så kan jeg rigtig godt lide at danse. Jeg har gået til dans i snart 2 år, og så kan jeg rigtig godt lide nudler. Min nuværende forældste og også min første forældste. Jeg mødte ham for 1 år og 5 måneder siden. Vi var på lejr med 3 klasser fra en anden skole. En dag, da mine 2 venner og jeg var på vej hjem fra købmanden, råbte den ene til en fyr, jeg ikke kendte. Hey, vil du ikke følges med os? Han kom hen til os og hilste på mine veninder og sidst på mig. Jeg smilede bare. Vi var ret oppe at køre, så jeg tænkte ikke på, at han var der. Resten af lejren tænkte jeg ikke så meget over ham, men alligevel besluttede jeg mig for at skrive mit nummer ned bog på turen hjem i bussen. Samme aften, da vi kom hjem, skrev han til mig, og vi skrev sammen til kl. 4 om natten. Sådan fortsatte det et par dage, og jeg blev mere og mere forelsket i ham. Til sidst spurgte jeg ham, om vi skulle mødes, og jeg var mega nervøs. Vi mødtes et par gange, og til sidst spurgte han, om jeg ville komme sammen. Han havde senere fortalt, at han havde allerede lagt mærke til mig under forberedelserne til lejren, og han havde været dybt forelsket i mig, lige siden han så mig. I dag har vi været sammen 1 år og 4 måneder. Hej, jeg hedder Cecilie. Jeg er 9 år gammel, og jeg kommer fra Vandsbæk. Jeg bor sammen med min mor, min far, min storebror, min ondulat og min kanin. I min fritid går jeg til ballet. Det har jeg gået til i 2 år, og det kan jeg rigtig godt lide, fordi man sådan kan danse rundt på gulvet og bare være sig selv. Og så går jeg til teater, og det elsker jeg, fordi man bare kan stå på scenen og leve sig helt ind i sin rolle og få nye venner. Og jeg har også en drøm om at komme med i en film eller en julekalender eller en serie. Men når jeg ikke er til nogen af mine fritidsinteresser, så elsker jeg at være sammen med mine venner. Vi kan være ude at cykle, vi kan spille Roblox, vi kan være nede i Fakta og købe noget slik. Min livret er Hokkaido-suppe med bacon, altså græskarsuppe, og jeg elsker donuts, især det med regnbuekrymmel. Jeg havde længe drømt om at få en undulat. Jeg vidste, at jeg skulle spørge min far, fordi han altid sagde ja. Og fordi han også selv havde en undulat som barn, så jeg spurgte ham, og han sagde ja. Men jeg skulle også spørge min mor. Jeg blev så skuffet, da min mor sagde nej. Du ved jo overhovedet ikke, hvad det kræver at have en fugl, sagde hun. Men jeg skulle vise hende. Så jeg gik på nettet og fandt ud af alt om undulater. Hvad de spiser, hvad de ikke må spise, hvilke burde de skal have, hvordan man træner dem. Til sidst kunne jeg svare på alle mine mors spørgsmål, og hun sagde endelig ja. Vi købte dens bur og dens legetøj, men vi kunne ikke få den med det samme. Den var så lille, at den ikke havde lært at spise selv. Der gik uger, men en dag sagde min far, at nu var den klar til at blive hentet. Jeg sad med ham hele vejen hjem i en lille skål. Han er så sød! Jeg har givet ham navnet Tutti, og jeg leger og træner med ham hver dag nu. Han har også lært at sige sit eget navn. Jeg er også glad for, at jeg gav op i min drøm. I aldrig slip i jeres drømme.
jeg hedder Sigeline. Jeg er 10 år gammel, og jeg går til teater og svømning. Til teater kan jeg godt lide at være mere de anderledes roller, som ikke er ligesom sig selv, så man ligesom kan leve sig lidt mere ind i rollerne. Og til svømning elsker jeg at svømme rock crawl og dykke. Det snærer igen. Det rammer mig på mine pander på mine øjenvipper. Jeg kan mærke det, selvom jeg har lukket øjnene. Mine fingre er helt følelsesløse. Det gør faktisk ondt. Jeg prøver at tænke på noget andet. Så kalder Monica på mig. Jeg sætter mig op i sneen og ser, at hun er på vej op på den store bakke sammen med en dreng, jeg kender. Kom nu, vi skal prøve noget vildt. Jeg rejser mig op og ryster mine hænder. De er helt røde. Gid, jeg havde husket vandet. Vi går helt op på toppen af bakken. Vi har ikke nogen kælk. Men drengen har et stort stykke pap. Han siger, hvis jeg tør kælke ned på pappet, får jeg 10 kroner. Ja da, men det skal være på bagsiden af bakken. Jeg vender mig om og ser ned ad den stejle skråning. Der er ikke ret meget sne. Mest bare sten og frossen jord. Okay, siger jeg modet. Jeg vil gerne have 10 kroner. Jeg sætter mig på pappet og skal til at køre ned. Da han skubber mig alt, hvad han kan. Jeg næsten flyver i luften. Pappet er væk, og nu kører jeg ned på bare knæ og hænder. Det gør vildt ondt. Og jeg er lige ved at græde. Men ned kommer jeg da. Giv mig de 10 kroner. Nej, du kører jo ikke ned på pappet. Han kigger på et pappet halvvejs op ad skrænten. Jeg gider ikke lege mere, siger jeg til Monica i går. Men jeg kan mærke varme tårer på mine kinder. Hej, jeg hedder Clara. Jeg er 11 år gammel. Jeg går på Eomskolen i Vandsbæk i 4. klasse. I min fritid går jeg til Vandsbæk Børneteater, hvor jeg er gået i 1,5 år, og så går jeg også til ballet på den klassiske balletskole, hvor jeg er gået siden august. Jeg kan rigtig godt lide at stå på skateboard eller løbehjul sammen med mine veninder, men andre gange kan jeg bedre lide bare at sidde med noget kreativt. Det kan være at tegne eller lave smykker. Jeg er ret god til nogle gange lige at stjæle lidt slik ud på køkkenet, uden mine forældre ser det, og så har jeg også fået at vide, at jeg er en dårlig taber. Men det passer altså ikke. Jeg ved, I mener, jeg er svag. Men prøv bare at være mig. Bare for en dag. Jeg står på kanten. Jeg falder ned. Min sjæl, den er kold. Den har taget afsked. Jeg kæmper ikke længere for noget. Mit liv er langsomt gået. Jeg så tilbage uden en mine i mit ansigt. Jeg vidste for længe siden, jeg skulle give slip. Jeg kunne ikke stoppe noget, så jeg kunne se. Så jeg så på, mens tingene de skete. Jeg lod mig blive i en verden, hvor jeg kunne nås. Jeg kæmper videre, uden noget. Jeg er nået til det punkt, hvor jeg ikke kan kæmpe længere. Der er ikke mere, jeg kan ændre. Så farvel til familie. Farvel til venner. Nu må vi se, hvordan min verden ender. Hej, jeg hedder Emma. Jeg er 12 år og går på Pilehøjskolen. I min fritid kan jeg godt lide teater og gå til håndbold. Noget andet, jeg også laver i min fritid, er at lave perler. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er sådan en lille fin hobby. Min allerførste forelskelse var for et halvt år siden. Det hele startede, da jeg var i ungdomsklub. Jeg gik rundt med nogle veninder, og der gik en dreng fra 9. klasse med os. Jeg kendte ham ikke, men han kendte de andre. Det gik heller ikke særlig lang tid, før han kom hen til mig og fortalte, hvad han hed. Vi snart begyndte at snakke mere og mere sammen den dag. Og til sidst begyndte de andre at trække sig væk fra os, bare fordi det ville give os fred.
Da vi skulle hjem, ventede jeg på, at klubbussen skulle komme, for han skulle med den hjem. Og da den kom, gav han mig en krammer. Efter nogle uger begyndte han at vinke til mig på gangene og kramme mig efter skole. Der gik heller ikke rigtig lang tid før, at vi fandt hinanden på Facebook og fik hinandens numre. Vi skrev sammen hele tiden. Og til sidst aftalte vi, at vi skulle mødes. Efter vi havde mødtes, begyndte vi at skrive mere og mere sammen. Og til sidst spurgte han, om vi skulle komme sammen. Jeg kunne næsten ikke tage alt den lykke på én gang. Selvom vores forhold kun varede 2 dage, har jeg aldrig været mere forelsket end den allerførste gang. Hej, jeg hedder Julie, og jeg er 10 år gammel. Jeg bor i Værnsbæk sammen med min mor, far og lillesøster. Min yndlingsfarve er gul, og min livret det er pizza. Min fars hjemmelavede pizza. Og jeg elsker at læse, især Harry Potter, for der sker mange magiske ting. Især det der med, at når Harry kommer, så er han bare helt normal. Men så, når han er færdig på skolen, så er han bare helt magisk. Og det er det, jeg elsker ved Harry Potter. Og jeg drømmer om at blive skuespiller, når jeg bliver stor. Og jeg har været til casting på Anna og det lysende hjerte. Og der kom jeg til 3. casting. Og det synes jeg var rigtig, rigtig sjovt. Så stod du her, så smuk som du er. Som om du var helt alene i verden her. Du kiggede dig omkring, imens det hele kørte i ring. Men så gør det for stærkt, så du kan følge med. Spred dine vinger ud, viskede en stemme. En stemme, som du aldrig ville forglemme. Du er okay, som du er. Du er rigtig meget værd. Du er uundværlig her. Så gik følelsen væk at være alene her. Du er ikke alene, og det bliver du aldrig mere. Kærligheden er der. Den er lige her. Se på dig selv. Den er der, den starter her. Den hviskende stemme sagde ord, som du aldrig ville forglemme. Fik følelser frem i dig som minde. Så står du der, så smuk som du er. Og står og spreder dine vinger ud. Vingerne er store, som om de altid kan rumme. Som om vingerne aldrig kan blive for tunge. Hej, jeg hedder Lilja. Jeg er 14 år gammel, og jeg bor i Glostrup. I min fritid der går jeg til teater i Valsbæk Børneteater, og det har jeg gjort i 5 år. Jeg går til teater, fordi jeg rigtig godt kan lide ligesom at dykke ned i en rolle, og så som et team fremføre resultatet foran andre. Jeg kan spille de fleste roller, vil jeg nok selv sige. Sjove som alvorlige, og jeg føler mig altid klar på en udfordring. Derudover så går jeg til dans, og det har jeg gjort i 3 år, og lige nu så danser jeg noget, der hedder slow disco moderne, og så lidt ballet også. Ellers så kan jeg rigtig godt lide at tegne, og jeg kan også godt lide at læse. Men lige når du møder mig første gang, så kan det godt være, at jeg virker en lille smule genert. Men lige så snart, at jeg åbner mig op, så taler jeg en hel del, og så er jeg meget udadvendt. Min allerstørste drøm, det vil nok være at få en stor rolle i en serie, en film eller en julekalender. Og det synes jeg ville være virkelig fedt, fordi at jeg var så heldig at få lov til at være med i Rita. Og det gav mig virkelig meget lyst til at komme mere ind i det. Og så kan jeg lide alt slags mad, bortset fra det med koriander. Det, jeg husker mest, var min mors ansigt. Det gik for alvorligt til en grimasse, hvor hun kæmpede med at vise, hvad hun følte. Hendes seneste ord var, det skal du nok klare. Det skal du nok klare, imens hendes kunstige, underlige smil så fast i hendes ansigt. Lægen så med leukemi, altså kraft. Hun blev ved med at æge min hånd og nikke til lægen, imens jeg forklarede, hvad der skulle ske. Det er 2,5 måneder siden, og mit liv er et helvede. Jeg drømmer mig væk, imens smerten efter én behandling banker i min krop. Som om jeg bliver banket med en kødhammer. I min drømme er jeg i skole. Jeg drømmer om at cykle i regnvejr og glemt regntøj. Og sidde hele formiddagen med våde cowboybukser på. Jeg drømmer om kedelige torsdage med matematik, som jeg ellers hader. Jeg drømmer om kedelige spisefrikvarter med leverpostej på rugbrød. Hvis jeg er heldig,
så kan jeg holde 2 skefulde julebolle i dag. Men tænk bare at få lov til at lave et projekt om vedvarende energier med sine kammerater. Eller spille rundbold ud på den store fodboldbane, hvor der dufter af græs og forår. Herinde der dufter der mest af sprit, medicin og håndsæbe. Og jeg har heller ikke nogen at tale med. Det skulle man også tale om. De andre er meget små og også meget syge. Hvad skulle jeg også sige sådan? Hej lille Luna, har du også en sygdom, der er ved at slå dig ihjel? Hvad nytter det? Det er lige meget. Alt er lige meget. Og selvom min mors ord kører rundt i mit hoved, du skal nok klare det. Så er der bare dage som i dag, hvor jeg ikke har lyst til at klare det. Hej, jeg hedder Liv. Jeg er 13 år gammel og kommer fra Albertslund. I min fritid spiller jeg teater. Jeg har spillet teater siden 4. klasse, og det sidste år har jeg gået i Vandsbæk Børneteater. Jeg kan godt lide at shoppe i min fritid, men jeg har ikke så mange penge, så det hele ryger i kurven og ud igen. Og min drømmerolle er Andrea Margrethe fra Nødebo Præstegård. Kender I Trine? Kender du hende? Eller dig? Jeg kender Trine, og jeg har gennemskuddet hende. Hun skal bare holde sig væk. Jeg siger det bare. Jeg var på efterskole, ikke? Og jeg var kæreste med Joachim. Og det var faktisk vores månedsdag den fredag, så vi havde været kæreste en hel måned. Men den dag startede Trine på Lynghøj. Det er min efterskole. Det hedder den. Jeg synes ikke, hun var særlig pæn, men alle drengene synes, hun var lækker. Efter aftensmaden stod hun og snakkede med Morten H., Karl og Joachim, og hun skulle hele tiden røre ved dem. Jeg synes, hun var billig og ulækker. Jeg gik over til Joachim og spurgte, om vi ikke skulle gå op på værelset. Men han sagde, at nu stod han lige og snakkede med Trine. Så gik jeg. Jeg gik ikke op på værelset, men over til Lotte i sydfløjen. Lotte er nemlig kæreste med Morten H. Ikke så lang tid som Joachim og jeg. Hun sendte en besked ned til Morten H., men han svarede ikke. Så typisk. Om lørdagen skulle vi have hvid fest. Til hvid fest skal man have hvidt tøj på, eller bare noget, der er hvidt. Jeg havde fået min mor til at sende min konfirmationskjole, så jeg var mega flot. Det synes de alle sammen. Også Joachim. Men tror I så ikke hende, Trine? Hun vimsede rundt efter både Morten H. og Noah. Og Noah er kæreste med Camille. De har været kæreste lige siden introfesten. Og så næste morgen nede i spisesalen, så sidder Camille og bliver trøstet af både Ida og Frida. Og Lotte kom over til vores bord og sagde, at hende Trine Måsen havde været sovet forkert sted i nat. Jeg synes bare, Trine er ulækker. Hun skal bare holde sig væk. Jeg har gennemskuddet hende. Jeg hedder Malu, jeg er 13 år gammel og går i 7. klasse på Tørstrup Realskole. Jeg bor i Albertslund sammen med min mor, min far og min lillebror. I min fritid kan jeg godt lide at gå til teater og dans. Jeg har gået til teater i cirka 5 år og spillet roller som for eksempel danserinde i den sandhaftige tinsoldat og stedsøster i Askepot. Jeg har gået til dans lige siden jeg var 3 år gammel, og jeg har gået til forskellige hold. For eksempel nogle forskellige slags hip-hop, og noget jazz og noget contemporary, og så har jeg også gået til ballet før. Jeg kan sådan ret godt tale engelsk. Jeg gør også på højniveau engelsk på min skole. Jeg kan godt lide både at spille roller, som ikke minder om mig selv, sådan lidt onde og sådan noget for at få en udfordring, men så kan jeg også godt lide at spille roller, som minder lidt mere om mig selv, som sådan nogle lidt mere søde. Jeg er en meget sød, frisk og energisk pige, og nogle gange har jeg måske lidt for meget energi. Vi har prøvet at snakke med læreren og inspektøren,
men der er ingen, der gør noget. De spørger bare, mobber de hende? Kalder de hende for onde ting? Gør de onde ting? Nej, det er jo lige det. De gør ingenting. De behandler mig som luft. Men så må du jo prøve at tage kontakt til de andre. Det har jeg også prøvet. For eksempel at gå ned til dem i kantinen og spørge, må jeg sidde her? Men de kigger ikke engang op på mig. De ignorerer mig totalt, som om jeg var luft. Når vi har fået nye pladser i klassen, så går der kun en halv dag, så den, jeg blev sat ved siden af, rykkede sig, og så sidder jeg helt alene. Der er heller aldrig nogen, der vil være i gruppe med mig, så jeg er altid i gruppe med mig selv. I anden klasse havde jeg delt fødselsdagsindbydelser ud til alle pigerne fra min klasse. Vi havde pyntet så flot op, mig og min mor, med balloner, guirlander og flag. Min mor, hun er førtidspensioneret, da hun har knogleskørhed, og derfor ikke kan stå så meget op. Men hun havde alligevel bare lavet den flotteste fest til mig, og bagefter skulle vi have røde pølser og cupcakes. Da klokken var 11, kiggede jeg længselsfuldt ud af vinduet. Jeg var ude på opgangen, nede på gaden, for at kigge efter mine gæster. Men der kom ikke nogen. Klokken 12 blev vi nødt til at pakke det hele sammen igen. Min mor var helt ødelagt og blev nødt til at ligge ned resten af dagen. Og mandagen ringede min mor til vores lærer, men han sagde bare, jamen, måske skulle de jo noget andet. Det er jo ikke lige sikkert, at alle bare kan komme til en børnefødselsdag. Men det var jo 12 piger, som ikke kunne komme. Jeg er heller aldrig blevet inviteret til nogen af deres fødselsdage. Mit navn er Mathilde, jeg er 10 år gammel og går på Albertslund Lilleskole i min fritid, hvor jeg er til teater, spejder og på kur. Jeg kan godt lide at købe lidt mærkelige ting. Det sidste jeg købte var et vækkeur, men jeg bruger det ikke. Jeg vil elske at være den, der spiller fodbold med drengene i klassen. Eller hockey idræt. Jeg vil elske at køre på skateboard og lave vilde tricks. Nej, jeg er den pæne pige. Min mor siger hele tiden, pas dig på, du kan beskille dig. Det er nok kommet til skade. Jeg vil gerne flakke nøgler og klæde mit hår ned hos en dyrefrisør. Jeg skal altså kjole på hver eneste dag i skole. Men man kan bare ikke lade drikke træ. Jeg spørger min mor, om jeg må gå til spejder. Så siger hun nej. Så vil man beskille dig for flugt og alt muligt. Men hvad så man kan rette? Det gad jeg godt. Nej, så skal I slå på hinanden, og så skal det være der for blå mærker. Må jeg så ikke prøve at komme på skateboard? Nej. Det er alt for færdigt. Du kan falde og slå dine tænder ud. Ved du det? Da? Nej, men jeg kan godt bare prøve noget andet end den pæne, søde, stille pige, der ingenting må. Hej, mit navn er Ronja. Jeg er 12 år og bor i Vandensbæk. I min fritid gør jeg til teater og voltigering. Voltigering er egentlig bare akrobatik på en hest. Ellers kan jeg godt lide at læse og være sammen med mine veninder. Lige nu så læser jeg Nicke Starbog og Harry Potter. Jeg må nok beskrive min personlighed som den skøre og fjollede type, og mine veninder siger, at min humor den er ret plat, men seriøst, mine jokes de er første klasse. Og jeg elsker, og jeg mener elsker havregrød. Seriøst, det er noget af det bedste. Jeg skal altså huske at sætte vand over til te. Måske vil de hellere have kaffe. Eller noget koldt at drikke. Nej. Hvis jeg skal have sandkage, er det bedst med te eller kaffe. Nå ja, men det kommer nok lige om, jeg ved ikke, 10-15 minutter. Måske vil de hellere have roulade. Nej, sandkage, det kan de jo alle lide. Jeg kan også godt sætte sandkage. Men den her, den har jeg jo ikke selv bagt. Nej, jeg havde så travlt med, at det skulle komme, så jeg skulle gøre det helt klar. Jeg har vandet alle mine planter, og vasket kogevask med sukker under... og noget mere.
Jeg har også sorteret alle mine ugeblade, så alt for damerne, det ligger først, så billedbladet, og til sidst, se og hør. Jeg kan godt lide ting i rækkefølge. Ja, det kan jeg godt. Irma! Ja, sandkagen, den har jeg købt i Irma. Sidst jeg skulle komme, blev det ikke rigtigt til noget, men nu kommer de! De kommer lige om lidt. Jeg skal altså huske at sætte vand over. Jeg ved ikke helt, hvorfor de ikke kom sidste gang. Ej, det ved jeg ikke. Jeg synes, det er lidt dybt at kvinde i Irma, så efter at købe sandkagen, giv os lige Aldi for at købe mælk. Hvis nu man bruger mælk i kaffen. Ej, jeg håber så snart de kommer. Det kunne bare være så dejligt og hyggeligt. Jeg skal altså huske at sætte vand over. Hej, jeg hedder Victoria, jeg er 9 år gammel, og jeg bor i Vallensbæk med min mor, far og min storebror. I min fritid går jeg til teater, svømning og kor. Til teater har jeg nu gået cirka 2,5 år, og jeg har lært at huske replikker, stille mig op for et publikum, mimik, stemmeføring og kropssprog. Jeg kan godt lide at gå til teater, fordi jeg elsker at stå på en scene og have en stor rolle, og elsker at få folk til at grine. Og jeg kan også rigtig godt lide fugle og krybdyr. Jeg holder ind i en kulde, som intet kan tørre op. Jeg var faldet dybt, var næsten ellers helt i top. Jeg smiler tit, men indeni er der gråd. Og en lille stemme, der beder om hjælp og råd. Mit mod svinder langsomt bort med lyset. Nu sidder jeg her, alene tilbage med frygt i gyset. Frygten for igen at blive svigtet eller såret. Kunne det ikke for en gang skyld være mig, der blev båret? Hvorfor er der ikke så mange tider med smil i mit hjerte? Hvorfor er det mig, der ender med at sidde med den største smerte? Alt jeg ønsker er, at du vil holde af og holde om, så jeg ikke længere vil føle mig så tom. Jeg savner din omsorg og din kærlighed. Behøver kun din nærhed og tryghed. Vil lønstol passe på mig, når jeg blev bange? Er det virkelig alt for meget at forlange? Vil ønske, at jeg igen i varmen var inde, så nogen af de dårlige tanker bare vil forsvinde. Hej, Nicoline her. Jamen, så er vores sæson slut. Den mest underlige og mærkelige sæson, jeg nogensinde har oplevet hernede i Vallensbæk Børneteater. Men altså, vi har da fået lavet lidt online dramaundervisning. Vi har leget som Stop Dans med Udtryk, Kongens Efterfølger og 10-9-8 med Find Ting, som I kan se lidt billeder af her. Og så har vi jo fået afholdt fastelavn online, og vi har øvet vores monologer. Monologerne er blevet trænet rigtig, rigtig godt igennem, og så er de jo så blevet optaget, og det har vi jo fået lavet den her lille film af. Og så har vi også fået kåret årets zebra her til aller sidst. Jeg håber, at næste sæson bliver lidt mere normal, og vi kan spille en stor forestilling, som vi jo plejer, og som vi er så gode til. Men lige nu vil jeg bare ønske jer en god sommerferie, når den så starter. Og så ses vi igen til efteråret for jer, der fortsætter, og for jer, der stopper og skal på efterskole og skal noget andet. Så vil jeg bare sige tusind tak for den her gang, og jeg håber alligevel, I kommer ned og ser en forestilling i fremtiden. Hej hej! Thank you.
fordi at Victoria, kan du huske, da vi lavede online første navn? Hvad var det så lige, du vandt? Kostyme. Victoria vandt for bedste kostyme, og her er hendes pokal. Yay! Tillykke! Tak. Det er lige mig, der kommer på, og det er fordi, at jeg lige skal uddele en pris. Det er nemlig sådan, at vi har noget, der hedder Årets Zebra. Og der har vi sådan en stor, flot pokal her. Den er her. Og lige se, hvor fint den er med teatermasker og det hele. Og det er jo kun anden gang, at vi skal uddele denne her. Og det har været virkelig tæt i afstemningen. Jeg vil sige, at sidste år, der var det en klar vinder, der har vandt Birgit. I år, der er der simpelthen fem, der har ligget så tæt. Kun én har udskilt sig med én stemme mere end de andre. Og det er... Det er Lilja. Så Lilja, det vidste du slet ikke, var? Nej. Så stort tillykke. Tak. Og Lilja, nu er det jo næsten ligesom, det er jo næsten ligesom Oscar det her. Måske er det faktisk bedre, fordi at der uddeles kun én om året. Og helt uforberedt, så får du lov til at lige at lave din Oscar årets zebra takketale. Værsgo. Ja, jeg vil gerne takke alle mine venner her i Zebra, fordi at jeg synes, at I alle sammen er lidt som en familie hernede. Og så vil jeg også rigtig gerne takke instruktør Nicoline for at have lært mig alt det, jeg kan. Og så også Dorte og Marie for at være der. Og ligesom også lære mig de sjove lege og sted, vi har lavet. Og ja, det var egentlig det, tror jeg.